Ja, jeg sidder med den nye værkfører hos Expedit i Ølgod, Gert Lund. Gert, hvad er for en stilling, du kommer fra? Jeg kommer fra Skandinavs Motor Company, hvor jeg har en stilling som servicechef. Ja. Det nye job, du skal lave her hos Expedit, hvad er den består i? Den består i personale, pleje, kundepleje og opbygning af værksted. Så det vil sige, at det gælder både motorcykler og biler? Det gør det, ja. Og måske også området, vi sidder i her, salg? Ja, det gør det. Ja. Hvor mange år har du været i den her branche? Jeg har været i branchen siden jeg var 12 år. Startede som fejdreng på et lille værksted, hvor jeg også blev udlært. Ja. Og har siden kun et arbejdet med biler. Ja. Hvorfor har du valgt den her stilling hos Expedit i Ølgod? Jeg så stillingen som en spændende udfordring, og jeg kan se, at motorcykelbranchen er noget, der går rigtig, rigtig godt i Danmark i øjeblikket, og derfor søgte jeg de her udfordringer. Så du er meget optimist fremover? Det er jeg. Jeg ser optimistisk på fremtiden. Ja, tak skal du have.